Som vi har spillet i 5-6 sæsoner. Men nu spiller vi den for en top teatersal. Helt top. Vi har Morten på kamera og Jesper, som sidder og hjælper med teknikken, som jo driller skide meget. Vi gør det her, fordi vi coronakeder os, og noget, som vi synes hjælper rigtig godt, det er musik. Så nu vil jeg lige starte en rytmebox. I Mustafas kiosk, hvad skulle det være? Kan man købe næsten alt. Bananer og dynamolygter, soda, vand og salt. Mustafa har tur. Ding dong! Hvis vi spørger ham pænt, må vi sikkert se hans sabel. Mustafas kiosk. Så er vi her og chatter. Ja, ja, ja. Med folk, der har... Jeg er ikke færdig. Vi sad med bogen ved siden af skærmen og forsøgte at synge med, så fik vi... Nå, ej, jeg selvfølgelig kan synge med derhjemme. Hvor er det så? Hvor smart. At synge med derhjemme. Ja, og så kan du lige skrive, at på YouTube, så ligger der nogle af vores sange, hvis man gerne vil se dem der.